det er sådan. Nej, den skal. Det er sådan. Tydeligt. Det er noget, man. Det er på det udstykke, det der. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det er i hvert fald effektivt. Ja, det er fandme sandt. Det vil ligge over det andet. Det smager så godt, at man spiser på det hele nu. Ja, det var for længe siden jo. Så gik jeg slet ikke længere. Folk, som løber selv rundt på tørsdag? Nej. Det er det, jeg tror ikke. Du bruger altid livsstyr, der er jo ikke det. Men har ryggen til reaktioner. Nej. Når sådan koster 3 eller 513,5, så er det sådan, der koster med 512 kroner nu. Her er det kort du på. Ja, faktisk flot. Det er når du skal kræve for det. Jeg betaler til sidst det der. Nå, vi skal have 3 kroner op endnu, kan jeg godt sige. Nå. Kan du skrive på det? Hvad siger du? Godt. Det er dog lige hvad? Jamen, det er kun skide godt, prøv at se på det sidste. Kan du sige det nu på en, ikke? Så ja. Ja, ellers er det? Nej. Fjollet Benno. Ja. Hvad er det kun 1, 2, 4? 1, 2, 4, ja. Og vent 5. Er du så kaffe nu, Benno? Hvad? Ja. 6, når jeg har her. Ja. Jeg ved ikke, om jeg har penge på mig. Det er en svæsketærste, eller hvad? Ja, jag går ju över. Vi är färdiga. Ja. Är det bara selve lyset alltså? Ja, det er bare lys. Høje lav lys og... Det er høje lav skal lave sig. Og bak. Det er bare lyset? Ja. Men han tæller snart med blink, shit og lort. Nej, det skal ikke lave. Ikke endnu, nej.